Nogle af de børn, som ringer på børnetelefonen, de har, altså de, hvis de har oplevet mobning i mange år og ikke har fået hjælp, jamen, så er der nogen, der har selvmordstanker og selvskadende adfærd. Op på skolen og få snakket med dem, og i fællesskab med altså både forældre og skole få lagt en handlingsplan i, hvordan kan vi afhjælpe det her mobning i klassen. Mm. Hvis det ikke virker, så er det ok at være rigtig irriterende forældre, som bliver ved med at gå op og banke på skolelederens dør og sige, at vi skal have noget mere hjælp. Og der må altså godt være lidt bestemt at sige, nu det, skal vi finde noget ved. Og også selvom man er ude i, at det er femte skole, man så prøver, fordi det, altså børnene har kun de voksne. Mm. Altså ved børn ikke, hvad man må og hvad man ikke må, når man færdes på nettet? Nej, altså det vi oplever, vi kommer ud på rigtig mange skoler hvert år og taler med børnene om digital mobning. Og noget af det vi oplever, det er, at børnene faktisk ikke kender til, hvad må man på nettet, og hvad må man ikke. Der er noget lovgivning. Man må for eksempel ikke krænke andre med sine ytringer. Man må ikke lave om på billeder, af andres billeder. Der er sådan noget helt klar lovgivning, hvor man kan blive straffet. Og det kender børn faktisk ikke til. Så det handler også rigtig meget om forebyggelse, som Fies far også taler om, at man tager børnene i hånden og hjælper dem med ud i den digitale verden.